Hej og velkommen til min kanal. I dag jeg skal snakke om Goodiebox, og eftersom det er den eneste jeg laver på dansk, så det glæder mig lidt til. Fordi nogle gange så dummer man sig lidt på engelsk og sådan noget, fordi man ikke lige har det som modersmål. Men vi skal tale om den her lille fine kasse. Lad os se. Jeg har altså pakket den ud, men jeg har ikke åbnet den, som I kan se her. For sejlen er der endnu. Den er ikke brugt, det bliver den nu. Ja, hvad står der? Girls Nights In. Nå, hvad står der her? Hvis der er noget, som vi elsker her hos Team Goodiebox, er det en aften i selskab med gode veninder. Når kalenderen viser efterår, er det især en fantastisk anledning til at invitere veninderne på besøg til en aften med forkælende hjemmespag. Vi kalder det Girls Night In. Jamen, det vil jeg da spændt på at lige se. Nu folder vi lige den her fat ud, så vi kan se, hvad det hele er. Ling. Ling. Kaching. Jamen, det her det er for tør og dehydreret og aldrende skin. Og det har jeg. Det er en super god creme. Jeg mener, den er pissedyr, skal I se. Den står til 599 kroner for 118 milliliter. Og der er 30 i den her, 30 fra en anden kasse fra Look Fantastic, men det er så lige meget. Ja, så jeg har 60 milliliter, det er sådan godt 300 kroner for sådan to små. Wow, det er meget. Men jeg har faktisk brugt den, for det skal være løgn. Og den er god. Ja. Nå, den næste, det er den her. Body Soufflé, Creme Soufflé på Le Corps. Det betyder jo nok, at det er for kroppen også. Eller til kroppen. Hvad står der her? Human plus Kids 2-in-1 Light and Fluffy Body. Så du kan bruge den på dine børn også. Nej, Humankind, ikke Kids. Jo, nej, Humankind. Godt. Nå, men det er i hvert fald en creme. Den er 30 ml, der koster 55 kroner. Skal vi lige se, hvad det er for noget? Nå, der er ikke noget på her. Umiddelbart så. Jeg kan så godt lide den der Ling. Den er virkelig, virkelig god. Det er sådan så meget mere serumagtig. Hvad lugt? Den dufter bare godt. Rigtig frisk og blomster og sådan. Så har vi en Balance Me BB Natural Perfection SPF. Ja, det er jo så 97% neutral. Det må jo bare være en BB-creme. Skal vi se, hvor farve den har. Har min farve. Den ser lidt. Skal vi lige se. Med lidt god vilje. Man kan faktisk ikke engang se, hvor jeg har puttet det på. Så. Men lidt god vilje, der kan man godt få den til at fungere. Den er jeg faktisk også glad for. Og den her, den står til 299 for 40 ml. Og i denne her lille fætter her er der. Lad mig se, jeg kan ikke engang se, hvor det er henne. Hvor står det? Står der 10 ml. Ja. Så har vi sådan en. Det her, det er en blemish wand, og det er sådan en, der fjerner hud og bumser og sådan noget. Og den er stor i den ene ende og lille i den anden ende. Og den skulle være god, siger de, til at fjerne bumser med. Dem har jeg så ikke nogen af, men hudormer kan jeg så godt bruge den til, så den er jeg faktisk rigtig glad for. Også fordi den vipvugger, vi fik sidst fra Vintage Cosmetic, den var også god. Og den her, den står til 75 kroner. Ja. Ja, sagde du fil. Her er en kæmpe fil. Wow. Normalt så vil jeg faktisk sige, sådan en fodfil her, den står til 111 kroner. Og den vejer et halvt tons for sit mild. Normalt vil jeg ikke blive glad for den her, fordi jeg har en sådan elektrisk. Og efter jeg har fået den, mine fødder, de er simpelthen så dejligt bløde.
Men jeg er glad nok for den der. Man kan også bruge sådan noget. Så er der en handmask. Yes. Anti-age. Ja. Intensive treatment. Fra Iroha Nature. Med 16 pearl plus 16 naturlige ekstrakter. Den står til 59 kroner, og det synes jeg faktisk, det er i orden. Nu har jeg til hænder, fødder og ansigt. Det mangler bare en eller anden kropsfin, man kan vikle sig ind i, men det går nok ikke. Så kan man så sige, det var så det. Den goodie box, den var på i den her omgang. Kan man sige, at jeg er utilfreds? Nej, det er jeg egentlig ikke. Men det er heller ikke sådan, at jeg falder på røven over og siger, wow, den er bare helt vildt god. Men på den anden side, så er det efterår, og vi skal behandle vores hud rigtig godt. Og hvis vi ikke selv er så gode til at købe sådan noget her, så får vi det jo her i. Og man kan sige, at hvis man abonnerer på andre ting, eller vil have noget makeup, så kan man jo gå ned og købe det. Så jeg bliver hængende lidt endnu ved Goodie Box. Så. Og så vil jeg lige sige, at når jeg når de 500 subscriber, så laver jeg en giveaway, og den bliver worldwide. Også fordi, at jeg synes, det er lidt øv for dem, som ikke kan deltage ellers. Yes. Det var alt for den her selvforkælelsesboks, vil jeg kalde den for Goodie Box, denne her måned. Ja, hvis du ikke abonnerer på min kanal, så husk at tryk hernede, abonner og like. Og så vil jeg bare sige, husk at like min video, hvis du godt kan lide den. Og det var så lige min datter, der kom. Ja, husk at like, husk at like, husk at like, husk at like. Og abonner til min mor. Så siger vi tak for denne gang.